En lille opdatering med det her Refer a Friend, som kører lige nu, og der er stadigvæk 2 måneder tilbage. Lad os lige på tage en gennemgang af det. Jeg var simpelthen så heldig, at det kom op i 60 account levels i går, så der fik jeg simpelthen det her skin, som jeg bare har gjort rigtig, rigtig meget for at få fat i hurtigst muligt. Men lad os lige prøve at se en gang, hvis I ikke har fået tilmeldt jer endnu på det her Refer a Friend. Så går man ind på referafriend.fortnite.com, og så logger man ind med sin Epic Games account. Så kommer man her ind. Og bare det, at man kommer ind her, og man skal det første, man så skal, det er create a connection. Det vil sige, at man går ned under her, og så trykker man på add a friend. Det gør man hernede. Og så finder man simpelthen en af de venner, som ikke har spillet mere end 120 minutter de sidste 30 dage. Når man så har gjort det, så får man denne her loading screen. Den er meget fed, må man sige. Jeg bruger den selv rigtig meget. Så spiller man med sin henviste ven, og der spiller man duos, trios eller squad. Og når man har spillet første game, så får man det her wrap, og det er simpelthen bare så lækkert. Jeg elsker det. Jeg har det på alle mine våben. Det er simpelthen så nice. Når man har fået det, så går man videre herhen til, man skal være top 10 3 gange med sin henviste ven. Og det kan man også kun spille i duos, trios eller squad. Og så får man den her glider, og den er også bare helt vildt fed. Jeg elsker det, simpelthen det her sølv, og det skinner. Og plus at den her glider, den larmer ikke, så det er lige noget for mig. Når man har været eller blevet top 10 3 gange, så spiller man videre med sin ven. Og så skal man dræbe 10 med sin henviste ven. Og det er faktisk ret nemt. Når man har gjort det, så får man den her pickaxe, og den er også bare helt vildt sød. Prøv engang at se den der lille smiley, der sidder på rattet. Den er helt vildt sød. Jeg elsker den. Jeg elsker faktisk hele denne her bundle. Når man så spiller videre, så behøver man faktisk ikke at spille med sin ven hele tiden for at få det her skin. Man kan spille hver for sig, man kan også spille sammen. Og så når man har nået 60 account levels, og det skal lige siges, det er ikke bare de der almindelige levels, selvom det er nogenlunde det samme, men account levels står der her. Det er fordi, at vi kommer til at krydse sæson 9, mens det her Refer a Friend det kører. Så derfor så er det inde under account levels, at det tæller. Og så skal man ikke starte forfra her, når der kommer en ny sæson. Man kan se hernede på min venneliste, jeg har spillet med 2. Jeg har spillet med Hadjaf, og der har vi simpelthen begge 2 kommet til level eller count level 60, så har vi begge 2 fået det her skin, og begge, både ens henviste ven og ens selv, skal nå op i account level 60, før at nogen af os, vi får det her skin. Hvis man kigger hernede med Jihadvi, så kan man se, at jeg er nået op i 60, der står 60 ud af 60, og Jihadvi er på 43 ud af 60. Det vil sige, at han har ikke fået noget skin endnu, så han mangler lige 17 levels, for at han får hans skin. Man kan spille med op til 5 henviste venner. Man får ikke de her glider og pickaxe og skin og sådan noget 5 gange. Man får det kun 1 gang, men alle ens venner der, de får det selvfølgelig også, når de når op i 60 ud af 60. Lad os lige på en gang se en gang herinde. Jeg vil lige vise jer her med det her account levels, hvor I finder det henne. Vi har de almindelige levels herover til venstre, hvor der står level 287. Det er ikke dem, man går efter, selvom at det faktisk tæller som det samme under account levels. Den finder man heroppe under karriere. Så står der herover til højre account levels 2909. Og det er simpelthen fra, fordi det tæller fra, da jeg startede med at spille Fortnite, så nu har jeg simpelthen fået så mange account levels igennem tiden. Det vil sige, at da jeg startede det her Refer a Friend program, så stod den, må den have stået på 2849, og så er den så kommet det her 60 account levels op. Så det er simpelthen derfor, man siger account levels, fordi vi kommer til at krydse de her sæson 8 og 9 kommer til at krydse hinanden.
Sådan her ser det her skin ud. Rainbow Racer. Hun er simpelthen så fed. Jeg har jo ret højt op i levels. Jeg er snart op i level 300. Så det har været faktisk lidt hårdt at få de her 60 account levels, fordi jeg har ikke rigtig haft nogen challenges andet, end at jeg måtte rundt til de her characters sindssygt mange gange. Og jeg er ikke helt sikker på, at folk altid i denne her uges tid og synes, jeg har været så hyggelig at spille med, fordi at jeg har været lidt stresset og vil bare have det her overstået, sådan så jeg kunne slappe af. Jeg er ikke så god til at vente, jeg har ikke så meget tålmodighed, så jeg vil bare gerne have det hurtigst muligt. Og jeg ved, en af mine Fortnite-venner, Randstyr, han fik det lige før mig, og jeg blev så glad på hans vejen, fordi det er simpelthen bare sådan et fedt skin. Jeg elsker det, her sølvfarvet, og det skinner på denne her måde. Så det var simpelthen bare en lille update her med det her Refer a Friend. Så hvis I ikke har været inde og tilmelde jer endnu, så gå ind på deres hjemmeside. Jeg linker lige til det her under videoen. Så er det bare med at finde en eller to, måske fem af jeres venner, der ikke har spillet 120 minutter de sidste 30 dage. Og så er det bare med at komme i gang, og så kom 60 account levels op, og så få færdig de her lækre, lækre items. Det skal lige siges, at så vidt som jeg forstår, så hvis folk de har plejer kun at spille arena, de tæller ikke med i de 120 minutter, så dem kan man sagtens invitere til det her Refer a Friend. Tak fordi I så med, og jeg håber, I kunne bruge videoen. Ha' en rigtig skøn dag. Hej.